Jamen, det er rigtigt nok. Han skulle sørge for, at han blev skadeliggjort. Han stod nederst derpå. Øverst der stod mascarpone, hvad han skulle med rose. Og allernederst, der stod ham, der skulle skadeliggøre. Men ham der... Og der står nogle navne. Ja, det står hertug, så stod ham der Muscati, Ocelotti og Rover Bentley. Det er enten Rover Bentley. Nej, jeg tror, det er ham der Ocelotti. Vi har fået rigtig meget ud af det. Vi er 3 generationer afsted. Jeg har min datter og min svigersøn og min mand og 2 dejlige børnebørn med på 5 og 7 år, Emma og Nora. Og vi skulle ned og gætte en gåde. Vi har været her før, men min svigersøn har ikke været her før, så han troede bare, at han skulle på besøg på et almindeligt slot og kigge, hvad der nu står der, maleri og gamle ting. Så han har været helt vild, at det var også ham, der knækkede gåden her og kom farne. Jeg ved, hvad det er. Så det var rigtig dejligt. Og det har givet os sved på panden, og ja, rigtig dejlig dag her. Du går ned, kommer ned i, eller ind i riddersalen først. Og vi har været her, som sagt, en gang før. Og der tænkte jeg, at da vi kom i riddersalen og skulle gætte gåden, det finder vi aldrig ud af. Og det gjorde vi heller ikke den dag. Men jeg tror ikke, vi var modne nok til at egentlig finde ud af, hvad det er, der sker her. Man skal bare læse det, og tage det stille og roligt, og vade i alle de rum, der overhovedet er. Og så kommer man ned i køkkenet og hører den der tone og de snakker. Jamen, det er simpelthen helt vildt fantastisk. Altså, det har været en rigtig dejlig dag her. Pas nu på den hvide dame, når I går ned i kælderen. Hvis man lytter godt efter stadigvæk, og det er jo 200 år siden nu, så kan man høre, hvordan hun går frem og tilbage ned i kælderen og græder og kalder på sin elskede Christian. Vi falder altid godt i hak og har det godt sammen. Så vi går ind i alt, når vi er afsted sammen, og det er ikke første gang, vi holder ferie sammen. Vi er her på Mors en uge, og vi hygger os sammen, og vi, det her med også, altså han går bare lidt i forvejen, fordi det skal lige være mig, der knækker det, ikke? Så, og det blev det også, så det skal han have. Han kom ind og sagde, at hende Rose skulle give ham der mascarpone en farens jakke på, og han sagde, det er det. Det er der, det sker. Det er en fejl. Så det var, så vi det godt gået. Hvordan går det med den alder? Er det for uhyggeligt for børnebørnene? Det var det sidste gang, vi var her. I år var det ikke. Sidste gang kunne vi ikke få nogen af dem med ned i kælderen, og det var også derfor, vi overhovedet ikke kunne knække gåden sidste gang, fordi der skulle man også ned i kælderen, og det ville de ikke. Alle de der skrig, folk kommer med, når de er nede i kælderen. Det gjorde jeg, at de ville overhovedet ikke med. Men i dag, ingen problemer. De var med dernede og synes det var sjovt, og vi skulle derned igen. Og ingen problemer. Så det har været en rigtig dejlig dag.